Det er så en god gang dræbervipse. Her på Haslø, hvor der er et kæmpe bo på den anden side, som jeg også har taget video af. Totalt mystisk bygge, men det viser jeg lige frem også. Altså dræberhøbse, der er let at kende på deres meget karakteristiske gule ringe, sorte ringe, og så deres bo, som der er bygget fantastisk flot, ventileret, så dronningen skal ikke mange noget.